Jeg har mikrobølger, som står heroppe. Mikrobølger står for korte bølgelængder, og de defineres ved elektronrør, transistor og specielle dioder. Elektronrør kan levere mikrobølgeeffekt af størrelsesorden megawatt på frekvenser op til mere end 100.000 GHz. Mikrobølgerne bruges til telekommunikation, såsom tv og mobil, og de anvendes også til mikrobølgeovne og radarteknologi. Mobiltelefoner og mobilmaster udsender stråling, mikrobølger, og det øger risikoen for langsigtet helbredsskader på hjerneceller, kønsceller, nervesystem og immunforsvar. Ved at mikrobølgestråler trænger ind i kroppen, kan man risikere at få hjernekræft, testikelkræft og leukemi, kræft i øret og i øjet, hudkræft og hudlidelser, astma, blodpropper, hjerneblødninger, skader på arveanlæg og nedsat immunforsvar. Men som sagt, chancen for det er meget lille. Som jeg snakkede om tidligere, mikrobølgeovnen her bruges til telekommunikation, ikke mikrobølger, men tv- og telekommunikation transmissioner bruges her på grund af dens korte bølgelængde. Stærkt retningsbestemte antenner er mindre og derfor mere praktisk, end de vil være ved længere bølgelængder. Der er også mere båndbredde i mikrobølgeovnen spektrum end i resten af radiofrekvenserne. Den anvendelige båndbredde under 300 MHz. Ja. Og de første mikrobølgestråler blev opdaget af Perry Spencer. I 1947. Og under 2. verdenskrig, der opdagede man klik og summende lyde, som var tegn på mikrobølgestråling. Og mikrobølger, som er typisk anvendt i husholdningens mikrobølgeovn, er meget lav. De arbejder cirka ved 2,45 GHz. Og så vil jeg snakke om selve mikrobølgeovnen. Den har en magnetron og et rør, som er oversat til elektroner, som sendes ud i bølger med meget høj frekvens. Dette producerer mikrobølgestråling. Det bruger en frekvens på 2,45 GHz, og det er gigahertz betyder milliarder hertz. Frekvensen 2,45 GHz er brugt, fordi man absorberer elektromagnetisk energi hurtigst og maksimalt ved denne frekvens, og det tillader hurtig opvarmning af mad, som indeholder vand. Molekylerne trænger ind i maden og tvinges til at rette sig ind i forhold til det meget hurtigt vekslende felt og at svinge rundt om sin akse. Så det der sker er, at i almindelige ovne, der kommer mad fra siden og ind, men her i mikroovnen, der kommer varmen ind, og den spreder sig ud, mens den bliver roteret i mikrobølgeovnen. Og dette er en sikkerhedsgrænse ud for såkaldte termiske effekter af mikrobølgestråler, altså rene varmeeffekter. Nogle fagfolk mener, at mikrobølgeovne også kan have andre sygdomsskadelige effekter, og mener derfor, at nævnte grænseværdier burde være strengere. Som sagt før, at det kan give skader på kroppen og sygdomme. Og til sidst vil jeg gerne vise på, hvor mikrobølgerne ligger på den elektromagnetiske spektrum. Og hvis vi ser på den her, så har vi radio, vi har mikrobølger, og
se, så er mikrobølgernes stråler længere end radius, men kortere end infrarødets. Det vil sige, de har 2 sekunder. Ja, og det vil sige, at de har en højere frekvens end radius. Ja, og til sidst vil jeg lige tilføje, at strålingen ligger i en kugleform rundt om atmosfæren, og det er ikke muligt for os at se.